Hvad i kattens navn er det? Klud, er det dig, der laver den lyd? Sjovt, jeg skulle lige til at spørge det samme til dig. Kan det være køleskabet? Nå, det tror jeg ikke. Det lyder som om, det kommer inden for Valios. Typisk. Han ligner en sød kattekilling, når han sover. Men han snorker som en gris. Lad mig klare den her. Valios. Valios. Ej, mor. Jeg skal ikke i skole i dag. Bare læg pandekænder på natbordet. Pandekager. Så krablø! Der skal bruge skrabbermidler til den her opgave. Nej, Klud. Nu må du ikke være ond i morgen. Træd til side, Fine. Det skal gøres. Hvad? Det der kan da ikke lade sig gøre. Alt kan lade sig gøre i en tegnefilm, Mademoiselle Fine.